Så er vi landet i Billund. Vi sidder og venter. Hamstringen den er top, og vi kigger. Vi er i god tid for en gang skyld. Vi nåede det hele med tog. Og så er jeg sådan set og venter på at tjekke ind og åbner, så vi kan komme i gang. Hvor er det godt at se jer alle sammen. Vi, Solaris, vil gerne byde velkommen til det her års pop-up event. Og vinderen er... Vi er lige på vej tilbage fra Saint-Jean, Saint-Lux Adventure. Og vi ved ikke, hvad der skal ske. Vi er ude på en masse showcases, hvor de har vist deres produkter frem. Og nu er der 5 minutter, til vi skal være tilbage. Så nu er det spændende at se, hvad der sker. Jeg håber for noget action. Velkommen til Billunds Lufthavn, hvor vi skal ud og flyve. Vi skal til Beijing. Vi skal ud og hjælpe Zhongli med at producere nogle ting på en kinesisk fabrik. Og nu sidder vi og venter på det fly, der holder lige hernede, tror vi. Håber på det, det. Ja, vi havde slet ikke regnet, at vi skulle flyve, men det bliver det sgu til alligevel. Det viser sig at være rigtig nok. Ikke fuck med Solaris-bøjerne, de bestemmer. Morgen. Vi har faktisk ikke sovet nu. Morgen. Og som I kan se, så er solen den er stået op over det hele. Jamen, det er lyst. Vi har lige været nede og lave en krydderiblander ud af noget gammel metal. Nede på Saint-Gerons krydderifabrik. Og nu er vi på vej hen til den næste fabrik, vi skal ind og besøge.